Kelly, klapp. Oder oh, sei er. Cozy Couple! Hej Adam. Hvad laver vi i dag? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Nej. Hvad kunne vi finde på at lave i dag? Og hvad skal vi være ovenpå, siger du? Ja. Ja. Hvor skal vi derop? Ja. Hele vejen op ad trappen? Ja. Bum. Au! Au! Hvad er det der, au? Det er fingeren. Er det fingeren? Hvor er fingeren henne? Der! Der bagved, der! Mor, der var fingeren. At være mor, eller ikke at være mor? Det er mega hårdt at være mor. I hvert fald, hvis man selv vælger at være hest. Ja. Adam, ja. Er mor din hest? Så er der altså noget. Der er ikke en hest. Fedt. Adam, hvad skal vi lege? Det her! Adam. Hvad skal vi bygge? Sådan. Hvad er vi får starten med? Jeg bygger sådan en lille, hvad hedder det, italienerbil. Og så styrer jeg. Hvad vej kører den? Den her vej. Skal den stoppe? Må nej, det er en helikopter. Er det en helikopter? Ja. No. Og det har nogle vinger. Og der er fire. Der er nogle vinger. Kan du mig vinger? Ja. Det går imod hvor mors... Hvor mange vinger er det? Ja, men det går lidt imod mors stil, at du putter grønne vinger på min blå bil. Men det er okay. Det kan ikke kun være mor, der styrer lejen. Mor, hvordan nåede lige det surmen er herinde? Er surmen herinde? Ja, der nåede lige det surmen til lidt om herinde. Okay. Hvor er surmen henne? Han er derinde. Men tror du ikke bare, han bliver mere sur, når vi lukker ham inde? Nej, det tror jeg ikke. Okay. Hvordan ser surmand ud? Surmand. Adam, kan du godt lide surmand? Nej. Hvad gør surmand, du ikke kan lide? Han tramper. Tramper han lige så hårdt som en elefant? Ja, og siger trut. Og siger han trut? Ja. Må nu den. De der små, dejlige, hyggelige moments med sine børn. I love it.